det er selvfølgelig. Brøndved, Morten Olsen. Brøndved er i position derinde til hovedstød. Elkær også. Brøndved. Ja, Vester! Ja, Vester! Nu har du skudt af anfører Per Brøndved. Og Danmark bruger han med et 0, der er spillet 13 minutter af anden halvleg. Her kommer så afleveringen. Elkær kommer i luften for smittebolden, der ender hos Brøndved her. Og han tager chancen. Jeg synes, det er fornuftigt, hvis bolden bliver klaret. Står der danskere klar til at tage imod. Og 1-0 til Danmark. Andersen. Ja, Danmark foran med 2-0. Hvor var den italienske mur henne? Målet er Frank Andersen. Jo, vi har det stået derude, så har vi sikkert bare krøse der. Andersen til bolden, uden om muren. Dinos op, opfatter bare for sent. Danmark foran 2-0. Ej, det er ikke mange hold, der scorer 2-0 på Italien. 22 minutter endnu skal denne stilling holdes. Bruno Conti. Han er offside. Har ikke vinket. Og Italien har reduceret. Jeg synes, han var i klar offside-position. Men der blev ikke vinket. Og Italien har reduceret til 1-2. Jeg skal prøve at finde ud af, hvem det var, der scorede. Det var Graziani, som også scorede de to mål i Rom. 1-2. Elkær er gået. Og så er Allan Tillotsen fri i venstre side. Alene med Girea. Elkær er med på midten. Ligger der. Mangler 3 minutter. Oplægget her. Elkær går ind her. Jeg tror, han prøver at filme sig til strafspark. Lad os se her, ja. Men der kommer Bastrup. 3-1 til Danmark. Nu kan det ikke gå galt. Tilskuerpladserne i Københavns Idrætspark blev igen.